Det er min kæreste Mia. Jeg hedder Frank. Ja. Vi har mistet et barn i 9. måned. Ja. Mia, hun snublede ned ad vores køkkentrappe. Mm. Frank, kan du sige lidt om dine følelser, da det skete? Det er helt fint, hvis du græder her. Skal jeg græde nu? Det er vigtigt at prøve at få kontakt til det, der er sket, så man kan komme videre. Det er godt, Frank. Det er rigtig flot. Det går godt. Det er flot. Mm.